Really? Ja, we good. Jeg tror, jeg fik den der lange wheelie. Ja. Nå, kom til kørstur. Der er en lille grimaske, der kører lige derovre. Prøv at se den her udsigt seriøst. Vildt. Der har vi Asger med Dasker. Jeg kan ikke lide sådan en baby. Det kan man ikke. Willy! Ja, den var faktisk fin nok. Nå, lad os bare køre dernede, hvor det vi skal. Jeg bare skal igen. Oh shit! Jeg kiggede ned, så jeg så ikke, at du var lige foran mig. Jeg ville lige køre ind i dig. Jeg har det på video. Fuck, hvor sygt. Ej, hvis jeg lige havde fået sådan en crash på bilen også. Siger du? De har fået navnet. Oh shit. Kig du? Sig den her bil. Den er faktisk god. Der kommer ikke nogen goodie gang. Willy! Fint nok. Ja. Flækken Willy, skal jeg filme mig? Den er faktisk god i forhold til dine forhjulstrukket. What? Det bliver en fin nok video. Vi kan uploade den på YouTube. Skal vi ikke lave en YouTube-kanal så laver vi sådan nogle videoer, hvor det er, vi kører ture. Ja. Ja. Neat little house there. Jeg glæder mig til, at det ikke bare er tape, jeg har rundt om mine. Og sådan, at det faktisk er en rigtig ting. Ja. Min venner er for fed, fordi... Så det er fint nok at lave en YouTube-video og lægge op. Skal vi lave en YouTube-kanal? Det kunne være fedt med sådan nogle videoer, hvor det ikke var sådan, bare sådan ligesom en TikTok. Ja. Jamen, også hvor det er med havetraktorer til ved noget. Nå, videre på turen, ikke? Wow, en smuk udsigt til øst. Fuck, jeg elsker det her elløbehjul. Helt fucking nyt. 3 dage gammelt. Hun klarer det sgu godt, hun gør. Det må jeg sgu sige. Woo, damn.
Flækker lige en wheelie her. Har vi ikke engang kørt herhen på ATV? Har jeg ikke engang kørt herhen på ATV sammen med dig? Hvor du kørt elløbehjul? Ikke noget? Nå, goodie chat. Jeg tænker, vi vender om her, fordi det her det er en offentlig stor vej. Jeg snakker til kameraet. Wheelie. Forresten, gå lige ind og tjek Danish Motorboy inde på TikTok. Der kommer også herop, hvordan man skriver det. Tak alle sammen, godt. Jeg er ikke særlig god til at wheelie nu. Men det skal jo nok komme, ikke? I kan se min journey inde på TikTok, hvis det er. Fordi der er også nogle dage, hvor jeg lærer det og sådan noget. Jeg får at vide, at man skal bruge bremsen, men hver gang jeg gør det, så virker det ikke så godt. Altså, så falder jeg bare ned, selvfølgelig. Bam, bam. Bam, bam. Woohoo! Oh shit! Chillax, bro. Okay, det var faktisk fint nok, det der. Oh shit, shit. Jeg kan slet ikke se. Den er faktisk god, den der. Der er noget gory der. Skal vi lige lave indbrud, eller hvad? Det gør vi ikke. Ain't no flipping way. Jeg er sgu ikke nogen bankrøver. Bankrøver? Fuck snakker jeg om? Det er en gård. Jeg er ikke nogen gårdrøver. Det er bare for sjovt. Det er meget sjovt at lige at køre her. Husk at følge med og like og subscribe. Wheelie. Ej, wheelie. Ej, okay. Wheelie. Oh, shit. Wheelie her. Wheelie her, wheelie her. Oh shit, det var faktisk god, jeg var bare lige ved at vælte over. Hvad siger du? Nå, min har heller ikke særlig meget strøm på, så jeg skal også lige have lavet den op til turen i aften, mener jeg. Vi skal bare lige have noget at spise først.
pasta med kødsovs. Det er en klassiker. Fuck god. Nå, Birte, der fik du nogle sten op i røven der, hva'? Nok godt sige, at den lige fik nogen op i røven. Shit, mand! Det er fucking hyggeligt, det her. Nå, og vi så hjemme hos min ven, ham der lige der. Det er mig. Vi så hos ham. Jeg flækker lige nogle sidste wheelies her. Det er helt klart bedst. Du kan ikke fange mig. Nå, jeg tænker, vi tager hjem nu, skal vi ikke? Jeg skal lige få ladet det lidt op. Ja. Kommer også en bil dernede. Jeg tror lige, vi smutter her. GG, ikke også, gutterne? Og piger selvfølgelig. Så farvel. Jeg tror, vi tager den nu. Hej.